Langt om længe, mine damer og herrer, så blev det tid til, at ingen andre end FIFAMAT.dk, gamerman, kald ham hvad du vil, han skal være med her på kanalen. Det har været længe efterspurgt, mest fra Matt selv. Come on! Så ja, velkommen til, Matt. Jeg er aldrig på kanalen. Let's go, det kan ned. Og i dag skal vi prøve en lidt anderledes challenge. Vi er begyndt at blive ret glade for fooddraft her på kanalen. Vi fortsætter temaet, som I kan se. Her skal vi ind og lave endnu en draft, og det går ud på i dag, det er, at Matt, han skal bygge draften, men mere specifikt, han skal blind bygge den. Basically, så kommer spillerne frem. Matt skal bare sige et tal mellem 1 og 5. Det tal, han siger, det er den spiller, jeg vælger. Så vi vælger formation. Den vælger jeg selv, bare fordi... Hey! Hey, yo! Du må gerne... Okay, fuck, du vælger den. Nej, Matt! Jeg gider ikke køre på den. Du vælger den. Vælg. Bare vælg den, bare vælg den. 1-5. Jeg sidder bare her, bare vælg. 6.5 hours later. Kom, Matt. Nå, har du dem fremme? Ja, formationen. Nej, jeg skal ikke vælge information. Nej, jeg står ved det. Vi kan ikke. Jeg står, ja. Fint. Boys, nej. Det er det, videoen er blevet til. Desværre, Matt, han vælger ikke en 4. Information. Åh, 4, okay. Jeg ved ikke, det var de sådan 4-2-3-1 bred. Vi går med det. Og vi skal vælge en kaptajn, Matt. Du siger bare et tal. Nej. Jeg ved det godt. Bare lad mig lige fokusere. Der er netop nogle icons og sådan lidt af hver. Men vi tager, fordi så Jinx er ikke Arsenal, nummer 5 cross. Let's go. Yes. Ja. Yeah. Nummer 2. Jeg laver ikke sjov. Fucking Prime Icon Pille. What? Ja, yeah, I'm not even kidding. Oh my fucking god. Hvem har du forstået for cross? Hakim Ziyech. Ja, og du er Chelsea-fan, så hvad fuck er der galt med dig? Det var grænsen der, og det er fuldstændig sindssygt. Hvad er der? Slap. Jeg vidste jo godt, der var icons, det også det, jeg sagde til dig. Ja, men det har du fuldstændig ret i. Det er også derfor, at da du sagde, at jeg tænkte, okay, let's go. Nu vælger han vælger Hakim Ziyech. Ja, fuck it. Lad os bare gå fra ned og op. Så vi tager en målmand. Let's go, man. Du kan bare sige tal. Se ham der nummer 20, ikke? Nu siger jeg bare noget om ham, ikke? Han slips. Hvis jeg var i byen med ham, siger jeg bare. Anyways, vi skal ikke snakke om byen. Vi skal netop fokusere på, hvem der har det bedste FIFA-kort. Vi tager nummer 3. Nice. Lev Yashin. Vi går med det. Fantastisk draft, vi har indtil videre. Vi kunne have haft Pelle på, men det synes Mads selvfølgelig ikke, vi skulle sådan. Jeg venter på din reaktion, sådan om det er nogle gode kort eller dårlige kort, der kommer frem. Ja, okay, altså vi har allerede de 5 næste centerbacks frem, som du kan vælge. Og hvis man spørger dig, så synes du nok, en af dem er ret god. Ja, nummer 4, han giver øjnene, gør han, ikke? Og han giver i hvert fald, Jesus, han giver øjnene, er du sindssygt? Ja, lige præcis. Derfor så tager vi nummer 1. Vi tager nummer 1, okay. Big up tidligere Arsenal-spiller Gabriel. Vi har venstrebacken, Matt. Og okay, du kedeligt. Bare ja. Videre. 5. Ja, fuck, det var elendigt, det her. Det var virkelig trash. Og kedelig position. Hvis du havde været der... Nej, ved du hvad? Faktisk alle hold da kæft, alle spillere var egentlig lort der. Ja, videre. Fuck det der bullshit. Vi skal have en defensive midtbanespiller. Kom med det, Matt. Sig tal. Det var lidt den nye karakter, der ligger der. Det var lidt den nye. Og det er nummer 20. Nummer 2, Baumgartlinger fra Leverkusen. Har du aldrig set ham spille? Nej, det har jeg ikke. Det er en god grund til. Det er den hvide kant til. Okay, vi har allerede de næste 5 spillere, og legit, bro, alle picks indtil videre bare været trash. Det var som om EA gav mig Pelé, og så var det sådan, at okay, du ikke have Pelé, fint nok, så giver vi det bare dårlige spillere, altså. Kraus, tæt der, hvor Arsenal ender i den her sæson. Okay, nummer 5, Alvarez, velkommen til klubben. LOL! Okay, Matt, det er nu, vi skal have en offensiv midtbanespiller. Og det er lidt bedre. Det er, der er noget, okay, der er noget godt her, der er noget godt her. Kom on, kom on. Hvad er en offensiv midtbane? Shit, så skal jeg jo lige... det er Emenikætter nummer 5. Come on, nummer 5. Ja tak, det var den bedste. Ronaldinho. Let's go, baby. Well, apropos Dinho, vi har i hvert fald en... Det kan du finde ud af, når du vælger. Men i hvert fald, vi har nogle rigtig gode picks her på venstre midten, så du siger bare tal. Venstre midt? Nu skal det til. Yes, sir. Se, okay. Come on, man. Nummer 5 vil jeg gifte mig med. Nummer 4 vil jeg tage med hjem på byen. Og nummer 3 vil jeg tage body tequila på. Okay. Så. Okay. Derfor, så tager jeg nummer 3, fordi jeg er stadig meget ung alder. Sygt, det er Mikkel Damsgaard. Jeg har taget body tequila på Damsgaard, så fint. Op, altså, same, specielt for frisbakken med hinanden. Du har også sagt, du vil gifte dig med Søren, så. Well, ja. Yeah. Måske vil du tage med ham hjemme på byen, når han scorer mod Arsenal i North London Derby. Så kan han lige komme hjem til mig, og så kan jeg lige... bang ham bagefter, han har ødelagt der også. Jeg synes bare, vi skal vælge spiller. Angriberen. Der er nogle
okay picks her, vil jeg ja. Sige. Så du siger bare selv. Der hvor Liverpool ender i den her sæson, Kraus. Nu er spørgsmålet, hvem vil jeg helst have, 1 eller 2? Og jeg kunne også være sjov at sige 3. Nej. Fordi Chelsea lige laver snier. Jamen, let's go. Come on. Nah, fuck it. Jeg har sagt på podcasten, Liverpool vinder Premier League, så derfor går vi med 1'eren. Det er Ruud van Nistelrooy. Vi tager den næste. Endnu en forsvarsspiller. Decent picks igen. Yeah. God mulighed for noget her. Ja, yeah, lad os tage ham, der ugly as fuck. Så nummer 2. Nummer 2, det er Tavernier. Han er vel bedre end Kvadrat. Ja, yeah, men han er ugly as fuck, som jeg sagde til dig. Han er ugly as fuck, så han får ikke lov til at starte det, du prøver at sige, eller hvad? Er der galt i ugly? Ja, der er meget galt på det. Damn. Min ex-kæreste in the mud. Okay, fint af. Okay, vi skal have en midtbanespiller nu, men der er nogle... der er nogle gode nogle. Se, så jeg ved jo, JK har lavet det her nummer på din tidligere video. Så derfor, så tager vi Kraus. Ja. Kante nummer 2. Ja, Rashford venstre midt i Foot vs. Ice kan også noget, så nice man. Og så har du en på holdet, som nok skal give de sultne børn noget mad. Ja, jeg er også sulten efter at få nogle bedre spillere på det her hold, man. Så let's go. Endnu en midtbanespiller skal vi have fat i her. Du siger 12. 1. Nummer 1. Rafinha. Ja. Det er decent. Du kunne også have sagt 3 og have fået det gode gamle Emil Smith Rowe Future Stars. Det er ej! Kom igen, Matt. Jeg ved godt, du foretrækker Rafinha, Raider Rafinha højere end Emil Smith Rowe, faktisk det, du lige har sagt ved at tage ham. Så... Hvad er det næste pick? Det er en angriber. My god. Der er nogen rundt. Jeez. Så skal man gå den safe option til Eichelsene for god kemi? Mm-hmm. Eller skal man gøre det sjove? Det kan man også gøre. Jeg synes, Kraus, vi tager manden med læberne. Manden med flotte øjne. Ja. Nummer 2. Det er en mand med flotte læber og flotte øjne. Og jeg vil rigtig gerne kysse ham. Cristiano Ronaldo. Let's fucking go. Siwi. Hans wants to watch, som faktisk lidt upgraded på grund af hans inform, så ved du hvad? Vi tager det. Og noget jeg også har taget, det er den næste spiller vi får her, som er, well, alle mulige random positioner. Fordi det er det vi får nu. Ja. Tag den nummer valg, jeg var i Esbjerg-truppen. Bro, så højt går det ikke op til, mand. Jesus Christ. Vi har ikke fucking 7-8 her, eller sådan noget. Fem. Vi var 5 i truppen, okay? Så relax. Phil Foden, ja. Nummer 5. Ja. Let's go. Ja, godt så. Faktisk ikke. Okay, vi har den næste spil op, Matt. Afhængig af, hvad du siger her, kan det være mange forskellige ting. Okay. Kraus. Ja. 1-2, hvis det er, at du mener, Yoko FIFA er den bedste. 3-5, hvis du mener, FIFA er den bedste. Du skal ikke fortælle mig, hvad du tager. Du tager det bare nu. Easy. Okay. Easy. Godt. Du får lov til at se på videoen, Matt. Jeg har lavet et valg. Easy. Easy choice. What is this? What is this? For what? Why? Okay, 4 spillere tilbage. Næsten ved vejs ende. Og igen, det er nogle ret flotte spillere, der kommer frem her. Du tager bare ja. Flotte som fede kort, eller flotte mennesker? Begge ting, faktisk. Okay, så tager vi jo bare det, som jeg er inde i en 24-VL. Number 1. Hey, Inaki Williams i, hvad fanden er det her? Det er Foot Fantasy. Let's go. Okay. Endnu et pick her. Ja. Let's go, Matt. Nummer 5. Der er kun et rigtigt. Straight away. Nummer 5. Nummer 5. Jeg er slet ikke i tvivl. Okay, well, det var en icon. Men det var ikke lige. Det var John Barnes. Nå, hvad siger vi? Vi siger nummer... altså i kategorien af FIFA Content Creators, vi har her i Danmark, så tager vi det, som JK er på, og det er nummer 2. Ja. Riyad Mahrez, standard kort. Ikke noget specielt. Vi har det sidste kort. Come on, make or break. Eller det vil sige, måske. Måske make or break. Det kommer an på, at vi kan få os valgmulige. Okay, ja. Det var så fuck. Det var mega antiklimatisk, det der. Du tager bare. Okay, så fra... 1-5, Kraus. Ja. Prøv lige at vende, jeg skal lige tænke. Ja. Er der gode? Nej. Nej, okay. Nå, så tager vi nummer 2. Nummer 2. Høj, big up Mandanda. Den gode gamle skib. Ja, tak Mandanda. Legend. Overordnet set. Altså, jeg vil sige, der er nogen altså, den der pilet, den gør stadig rigtig, rigtig ondt. Jeg tror faktisk, jeg kommer til at sove i nat på grund af det. Nej, okay. Så tak for lort, Matt. Men jeg skal lige se, hvad JK's var for rating og sådan. JK's blev i marts... Faktisk, det er også i marts 2020. Så... Okay, så... Og vi er i marts 2020. Ja, ja. Nå, hans det blev 163 rated. 77 kemi, 86 rated. Okay. Well. Jeg kan lige det starte med at tage en træner i hvert fald.
og se, hvad de giver. Fordi jeg tror, det er lige for... Det vil ikke tease alt for meget. Jeg tror, du slår JK. Lad os se. Ligegyldigt hvad, vi får den op på det her. Okay. Matt, dit final rating, det er... 161. Get fucked. Nej, det mener du ikke. Ja, det mener jeg. Man. Men hey, hvor meget ser du JK's rating? Altså sådan 163. Nå, jamen, hans, 86. Din er 87. Ja, yeah, jeg er clear. Let's go. Det er en kemi, der gør det, Matt. Men ved du hvad jeg faktisk lige vil sige? Det kan være, jeg kan få kemien op ved at ændre på noget på holdet. Kraus, det synes vildt, at du så gør det andet der. Jeg vil så sige, at her der har du en sølvspiller på bænken, hvor du har De Jong ude på reserven. Så måske kan jeg også forsvare JK lidt. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Okay, fuck JK. Altså, jeg vil sige... Altså, jeg har allerede bare lige lavet én udskiftning, og din... Altså, du er højere end JK nu. Ja, jeg er clear. Vi går med det, Matt. Let's go. Tryk med det. Du har officielt slået JK i... Jeg ved ikke, hvorfor det ikke er en konkurrence, det her. Men vi går med det. Oh well. Matt. Det var faktisk grineren. Det var godt. Og holdet blev... Altså, igen. Faktisk du ret, din spiller. All over. Eller sådan overordnet set hedder det. Så ja, yeah, I'll take it. Så ja, yeah, Matt. Skud til dig. Nogle afsluttende ord, du vil have, inden vi runder af for dit vedkørende. Du er en pussy, Cross. Hvad? Du er en kæmpe pussy. Men. Fordi man er, hvad man spiser. Let's go! Men ja, anyways, mine damer og herrer, det var det for den her draft her. Inden I spørger, ja, jeg kan gerne spille en kamp. Hvordan det gik? Det behøves vi ikke snakke om. Ja, Lad os bare komme videre. Anyways, tusind tak til Matt for at være med i videoen her. Skud til ham selvfølgelig. Første gang han er med på kanalen for sig selv, tror jeg faktisk det er. Så ja, lad mig høre, om I har lyst til at se mere af ham i fremtiden her på kanalen. Jeg synes i hvert fald selv, det blev meget sjovt. Så ja, og lad mig lige høre, skal jeg lave flere af de her slags drafter? Kunne I tænke jer at se andre komme med på kanalen her, det jeg prøver på at sige. Så velkommen til at skrive i kommentarfeltet, hvem I kunne tænke jer at se i hvert fald. Så skal vi se, om vi kan få det til at fungere. Anyway, skud til Matt som sagt. Der er link til hans kanal nede i beskrivelsen på hans selv. Jeg har faktisk sagt link til hans second channel også. Der kan I se en video, vi har lavet på en second channel sammen, hvor vi lavede sådan en sjov fodbold, would you rather. Så gå ind og tjek den ud. Det blev faktisk meget sjov. Og ja, det er andet, end jeg er en juice. I know. Anyways, er der at sige... End selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak fordi, at I så med alle sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.